Kære Gabriel Lidman, vi er kommet her for at på studenternes og ungdommens vegne at hylde dem som kærlighedens store digter. De fleste unge i dag er blevet opdraget af forældre, som var præsteviet og levede et vaneliv, der intet havde med kærlighed at gøre. Denne forrige generations opfattelse af det erotiske som noget smudsigt og simpelt har altid været dem fremmed. Deres kærlighedslære går ud på, at virkelig kærlighed er kun tænkelig ved en hjerternes og sansernes forening. I deres hymne til kærligheden skildrer de to menneskers fuldstændige gående op i hinanden i en kærlighed, der giver det intime samliv imellem dem evig varme og ømhed. Lad mig citere følgende linjer. Han slap ikke hendes mund. Stadig dybere sank de ind i hinanden. Han følte det, som om han var på rejse i rummet. I den hvide månetåge lyste en rød stjerne, først mat og ved at slukkes, siden stærkere og nærmere. Den voksede og udvidede sig til en flammende brønd af ild. Han forbrændte uden smerte, og lurene svalede hans tunge som syrlig vin. I den erotiske ekstase møder menneskene uendeligheden og evigheden. Dette er det store i deres opfattelse af erotikken. Dette er kærligheden uden grænser. Til denne kærlighed blev mennesket skabt og kaldet. Der er to ting, der for mig altid har været og stadig er vigtigere end alt andet. De to ting er kærligheden og tanken. Om kærligheden er der jo blevet talt. Hvad tanken angår, så skal vi have mod til at tænke en god tanke.
For det er de gode tanker, der bringer os på sporet af sandheden. Og sandheden er det eneste, der har værdi. Det kommer an på, det er at tænke tanker, der kan lede til sandheden. Den rene sandhed. Uden tendens. I deres søgen efter denne sandhed, gælder det om, at de forbliver tro mod dem selv, og ikke går på akkord. Har mod til at tænke gode tanker. Husk, hvad den franske filosof har sagt. En ærlig sjæl behøver ikke at skjule sine tanker. Magnifikke rektor, mine damer og herrer. Det føltes for mig som en stor hæder, at man bad mig om at holde festtalen i aften for min gamle ven Gabriel Littmann. Gabriel Littmann er aristokraten blandt vores digtere. Det mest fremtrædende træk i hans karakter er ærlighed. Ærlighed i stort som i småt. Han tager afstand fra det middelmådige, selv når det skjuler sig under et nobelt og korrekt ydre. Hans væsen har den ejendommelighed, den indtagende ejendommelighed, at han virker overmåde dæmpet i sin optræden. Når han taler, sker det netop så stilfærdigt, at man tvinges til at lytte. Han bliver aldrig patetisk. Han udtrykker sig altid det uhyre varsomt, det er nok, for ikke at såre andre. Hans tale kan farve sig en svag ironi, men det er ikke en ironi, som ætser. Han elsker stilheden. Den inspirerende stilhed. Er det stadig galt? Som forfatter har Littmann dyrket. Skal vi finde et sted, hvor de kan være i ro som til det kunstneriske form? Jo, tak. Det plejer ikke at... Han skriver aldrig et ord for meget. Hver sætning er vel overvejet, velformet, spændstig som en kåreklinge. Han skyr tåget tale, sentimentalitet, forloren patos og usandfærdighed. Hans tanker er så... Her kan de være uforstyrret. Ønsker de døren til festsalen lukket? Hvad vender lugten?